velkommen til min profil. I dag vil jeg vise jer nogle lysfærdstricks, eller et for at være det. De andre, de kommer her afsnit, og det her er episode 1. Så I så. Men til, når man holder sådan et her lysfærd, det vil altid huske at have to hænder på. Så den er knap, vi har holdt den nede. Så er det tændt. Så ja, de er der få, kan sådan her. Der er også mange, der kan det, men så har man to hænder. Sådan her, så man også har et lysvær i en anden hånd. Men se, når man har et lysvær, så i stedet for den anden har to, og man gør sådan her, så kan det være, at den lige kan gøre sådan her. Men hvis man har to, kan man lige gøre sådan her. Og så kæmper man rigtig meget sådan. Og så, ja, og så er de andre altså helt, kan ikke gøre noget, fordi man holder med to. Og der er rigtig mange, der også holder deres svær, ligesom deres mester, kan der godt være. Så ja, husk at se videre. Og husk at se episode 2. Det var alt. Ses.